Leila flyttede fra Grønland for 4 år siden. Det er første gang, hun er i Danfoss Universe. Det er hyggeligt og sjovt. Sammen med 45 andre grønlænder var hun i dag inviteret af 17 sønderjyske Lions klubber. Grønlandske børn og unge i det hele taget, de er jo meget tilsidesat og udsat. Ikke ordentligt integreret i samfundet og i klubber og sådan noget rundt omkring. Dagus, ja. Marianne Killeme har skaffet kontakt til de 15 familier, der har taget imod invitationen. Det lyder jo nemt, når man er deroppe. Når man så kommer til Danmark, så er det faktisk sværere, end man regner med. Der har man virkelig brug for netværk. Og børnene får den oplevelse at mærke, at de også skal være stolte af at være grønlænder og bevare deres kultur. Så. Der var også grønlandsk kage og tørfisk med til kaffemikken. Jeg blev helt vildt rørt over det et eller andet sted, fordi at man får tilbudt den her mulighed. Det er så fedt. Grønlænderne var glade for, at Lionsklubberne havde samlet penge ind, så deltagerne kunne komme gratis i parken. At hvis jeg selv skulle i gang med at finde pengene til en tur herned med begge børn og med transport og indgang og mad, så var det vist også den sommerferie. At høre deres oplevelse i bussen hernede, de glæder sig sådan lidt, så det er det hele værd. Det er simpelthen det hele værd. Dagens event i Danfoss Universe var sæbekassebilsrally. Men her nåede Leila og hendes kammerater med at kigge på. Vi har kørt en bus